Mathias Thorup, en herlig 3-1 sejr på udbanen hernede i Marienlyst. Hvad er det, der gør, at vi hiver de 3 point i dag? Jamen, vi kommer ud godt fra start, sætter et godt præg på det. Vi kører godt over venstre side med mig og Jonas. Vi kommer med et godt gennembrud. Så moser vi den bare over på alle pladser, føler jeg. Kommer godt ind i spillet. Dig og Jonas Magnussen, I dækker venstre siden noget. Dig på venstre kanten og Jonas Magnussen på venstre bakken. Er der noget indgående kendskab to Esbjerg-drenge imellem? Ja, vi har spillet sammen i mange år, og vi kender hinanden godt. Vi kører i bilen næsten hver dag, så vi sidder og snakker om, hvad vi skal gøre godt og hvad vi gør skidt for tiden. Og ja, lige nu der går det ekstremt godt over i venstre side sammen med mig og Jonas. Du lægger selv en assist til Christian Nessen. Kan du tage os lidt igennem det mål? Jamen, jeg ser der en midterforsvar der. Jeg kan ikke huske, at det er midterforsvar, en central midt, der trækker ned. Og så bliver bare ved med at presse bolden op mod ham, eller presse op mod ham. Så får jeg Robert ned i hjørnet, og så dribler jeg ind foran og laver en tunnel på deres midterforsvar. Så ligger den bare ind til Nessen. Lille tab ind til Nessen, så er der mål. Skylder han ind i det store regnskab? Ja, til næste kamp, så skylder han i hvert fald mig ind. Det er 100%. Og nu er det Skovs hoved i næste kamp. Hvad skal vi tage med fra det her opgør? Jamen, at vi efter en 3 nederlag i streg, tror jeg det er, så er vi kom godt igennem nu her. Vi bare spiller godt og kommer til masser af chancer, efter vi har været sådan lidt chanceløse i de sidste par kampe, så vi skal have chancerne med herovre fra. Og det her, det var din anden start i de sidste to kampe, efter du havde kommet mest fra bænken i store dele af foråret her. Hvad har du gjort for at kæmpe dig tilbage på holdet? Så bare træne, blive ved med at træne, så man får chance, så ind og gør det godt, og jeg føler, jeg beviste det godt over for banen nu de to sidste par gange, jeg startede inden, og bare blive ved med at gøre det godt.